Brædstrup, men i forhold til det beskrevne javnsmål er rigtig stor, men typen er en god type, der er pladsende, dybt og bredt, et kønt hoved, god skulder, velmarkeret manke, ret god overlinje, lidt lang lænd og velformet kryds, et passende ført og velstillet fundament, der er god og taktfast skridt, en ret god trav og galop. Kroppen har fået karaktererne 8, 8, 8 og 7 for typer og kropsstykker, 8, 8 for fundamentet, 8, 7, 7 for bevægelsen og et 8-tal i helhedsindtrykket, en kors i første klasse. Højden har ikke noget med det her, selvom den er overmål. Næste går han jo helt vildt, fordi det er noget andet. Herefter er det katalog nummer 19. Det er Hyllekærs Karisma efter juvel 2 op fra Monika Køster.